Hej og velkommen. I denne her video vil jeg vise, hvordan vi gør brug af bulk commissioning. Det bulk commissioning er at man kan kopiere indstillingerne, f.eks. bevægelsesmelder, nødlysfunktioner eller clear parameters, altså rode dataen på enheden, kan du kopiere fra et armatur og over til flere armaturer på én gang, så man ikke skal have en trappeopgang med 20 armaturer, skal du gå ind og indstille hver enkelte, men du kan bare sætte indstillingerne på et armatur, og så kopiere det op på de resterende. I vores tilfælde i dag har vi 4 armaturer her. Jeg kan gå ind under armatur nummer 1. Herunder går jeg ind under motion sensor. Og så skal jeg indstille min motion sensor for trappeopgang, altså min bevægelsesmelder. Mit kontrolobjekt er sat lige nu til hele zonen. Jeg vil gerne have, at hvert armatur bruger sin egen sensor, så jeg slår lige zonen fra og klikker Save i bunden. Og nu kan jeg se, at kontrolobjektet er sat til at Control each sensor's own luminaire, hvilket vil sige, at armaturen styrer sin egen sensor. Herudover, så under Hold Time Settings, skal jeg sætte den lidt ned, og vi kan sætte den til 5 minutter. Herefter har vi Hold Time Scene. Hvis man kan bruge af dagslysstyring, så er det vigtigt, at man herinde vil gå ind og vælge sin dagslysstyring. Jeg kan se, at jeg har hernede i bunden. I mit scenarie skal jeg bare bruge all on, hvilket vil sige, at alle armaturerne bare tænder, når de registrerer bevægelse, men ikke kører på dagslys. Herefter har vi vores vågelys settings, altså vores standby time settings. Og her der sætter jeg lige standby time op til 30 sekunder. Og det er fint med mig, at standby time scene 1 er sat til 10% brightness. Så har vi sensor mode. Her har jeg den til auto. Og mode and priority sætter jeg den til sensor prior to manual. Og så slår jeg LED-sensoren indikatoren fra. Herefter kan jeg klikke Save i bunden. Nu hvor min indstilling er lavet, kan jeg gå op i venstre hjørne og klikke Back. Herefter går vi op i venstre hjørne og klikker tilbage igen. Og eftersom vores bevægelsesmelder på armatur nummer 1 er sat, så kan vi kopiere den over til 2, 3 og 4. Det gør vi ved nede i højre hjørne og gå under Settings. Vælge den, der hedder Bulk Commissioning. Og herinde der kan vi se de forskellige ting, man kan kopiere fra et armatur over til mange armaturer. Vi gør brug af nummer 3, som er Set Motion Sensor Parameters in Batch Volumes. Herefter så kan vi kopiere indstillingerne fra an existing device, så den er det øverste, så den klikker vi på. Og her der kan vi så se alle vores armaturer. Vi har indstillet armatur nummer 1, så den kopierer vi selvfølgelig vores indstillinger fra. Og i bunden klikker vi Next. Nu viser den så siden fra, hvordan armaturet er, og man skal huske at gennemgå dem her. For eksempel herunder kontrolobjekt for each sensor, der havde jeg sat den til Control each sensor's own luminaire, men den er gået hen til Choose manually. Så det skal vi huske lige at slå tilbage. Og så skal man sikre sig, at sine andre indstillinger også er sat. For eksempel her under Hold Time Settings, der kan jeg se, at min hold time er bibeholdt til 5 minutter, hvilket er korrekt. Min hold time scene 1 er sat til all on, hvilket også er korrekt. Og min vågelys settings er sat til 30 sekunder. Og standby time scene 1 er sat til 10%. Så det er alt sammen korrekt. Jeg kan se, at min sensor mode og mode and priority er også sat korrekt. Så når jeg har sikret alt er korrekt, så kan jeg heroppe i højre hjørne på gem-knappen lige klikke. Og så kan vi klikke i bunden på Next. Nu skal jeg så vælge, hvilke armaturer de her settings skal overføres til. Og der er det ret smart, fordi jeg har min trappeopgang, og så kan jeg bare vælge alle armaturerne. Hvis nu der er en bestemt årsag af nogle armaturer, du ikke skal have med, så kan du bare klikke dem fra eller til. Jeg skal have alle med, så jeg har markeret alle, og så i bunden klikker jeg Start Settings. Nu vil indstillingerne fra armaturerne, som jeg har sat, altså de her indstillinger på armatur 1, de vil blive overført til 2, 3 og 4. Og det tager lige et øjeblik, men så er det faktisk gjort. Måden vi kan tjekke det er oppe i venstre hjørne lige at gå tilbage, og vi går tilbage igen. Og så nede i bunden går vi under Devices.
Hvis det er korrekt indstillet, så kan vi prøve at gå ind under en af vores andre armaturer, f.eks. armatur 3. Og herunder går vi under motion sensor. Og så kan vi lige dobbelt-tjekke, at sensorindstillingerne er rigtige. Kontrolobjektet er sat korrekt. Under mine hold time settings har jeg 5 minutter under hold time, og min hold time scene er sat til all on. Mit vågelys settings er sat til 30 sekunder i standby time, og min standby time setting scene er sat til all brightness 10%, hvilket også er korrekt. Så min sensor mode er sat til auto, og mode in priority er sat til sensor prior to manual. Så det vil sige, at alle mine indstillinger er blevet kopieret over til armatur 3 her. Hvis jeg også lige hurtigt skal vise, hvordan vi kan rydde parameters på altså indstillingerne, der er lavet på armaturerne på dem alle sammen, så gør vi det, at vi går ned i settings ned i højre hjørne. Herunder går vi under den, der hedder bulk commissioning igen, og tager den nederste, der hedder clear parameters. Her der kan jeg vælge, hvilke armaturer jeg vil rydde parametrene, altså indstillingerne på. Og i det her tilfælde kan vi sige, at jeg skal have fjernet alle mine armaturer fra netværket. Så jeg markerer dem alle og klikker clear parameters. Så kommer man op med en warning, og den siger vi, det forstår vi godt, og siger clear parameters. Og så går den i gang med at rydde indstillingerne, så det vil sige, at alle de indstillinger, man har indstillet, vil den fjerne, og så vil den gå tilbage til fabriksindstillinger, hvis man kan sige det sådan. Og det her tager selvfølgelig et øjeblik, men når det hele er gjort, så er alle armaturerne indstillet til fabriksindstillinger igen, og vi kommer tilbage på siden her. Vi kan lige dobbelttjekke ved at gå tilbage, og ned i bunden gå under devices. Herefter kan vi gå under armatur 1, som vi har indstillet til at starte med, og gå under den, der hedder motion sensor. Og så kan vi se, at kontrolobjektet har ændret sig. Vores hold time scene settings er sat vores hold time til 20 minutter. Vores hold time scene er sat til all on. Så alt er det samme.